Hey, vi skal nu i gang med at arbejde med Scratch. Alle opgaverne ligger linket nede under den her film. Så vi kommer ind på den første film her, hvor vi skal redde anden. For at se hvad der sker i spillet, skal vi trykke på det grønne flag. Vi kan se at vores and bliver ramt af vægten. For at komme ind og se selve koden, trykker vi på See Inside. Når du kommer nu ind og ser den kode, der tæller for vores and. Vi kan også se koden på vægten, men vi må kun arbejde med anden. Og her kan vi se, når vi trykker på flaget, så venter den 1 sekund, så går den 10 trin. Så her kan vi prøve at skrive noget andet. Vi kan prøve at skrive 100. Kører programmet igen. Og den går nu derhen. 100 kan vi se passer med i forhold til de pixels, der står nede. Der står X og Y. Så det er 100 pixels, den bevæger sig i den retning. Vi kan lige prøve for sjov sige, at når den så er gået derhen, så vender den 1 sekund. Og så skal den dreje, sådan at den kigger til venstre. Så vi prøver at køre programmet en gang til. Og sådan sker det. Så held og lykke med opgaverne. Det var det, jeg lige vil vise.